Ja, men god aften, YouTube. Nu så man skal være på tur igen. Det er lørdag aften. Klokken er cirka 20:40 cirka. Jeg er på vej ned til Fakta. Hvor jeg skal have lidt drikke, så får nu går turen til Ølby. Hvor jeg må vente på timer. Grund til, at jeg tager til Ølby. Så må vi køre natbus igen i dag. Så tænker jeg, der ligger en, måske en blok op. Også hvor min gode ven sagde til mig i går. Det er nok bedre, at det hele som fortæller. Jeg er ikke bare en robot. Der bare ligger film op. Ja, hvad skal jeg sige? Nu har jeg glemt, hvad jeg skal sige. Så det er jo lørdag aften. Jeg skal ned til Fakta og købe noget drikkelse. Som jeg har sagt til at starte med. Så igen i nat, hvor der er natbus. Dengang gør det 109 og 102 af. Og lige nu så er jeg Borup, og skal ned og handle lidt. Og den næste video kommer op, det kan godt være kommet op i en gang i morgen tidlig. Det tager jeg ikke svar på, hvad internettet siger, og hvad YouTube siger. Vi håber, at du vil se den. Giv et like, abonner, hvad jeg skal lave næste gang. Skriv en kommentar, og abonner på mig. Så ser jeg den næste video. Bet!